Velkommen til at fange sin egen vampyr-showet. Eller hvad det nu hedder. Jeg har lige glemt det. Men i dag, der skal vi lave en dokumentar om, hvordan man fanger sin egen vampyr. Skråstreg flagermus. Det er farligt. Jeg skal lige have lidt mere flagermus væk. Den er velegnet til, hvis man skal fange en vampyr, som er skjult som en flagermus. De snyder dig nemlig. Det er det rene fup. Sådan noget svindel. Der er noget ting som mig. Okay. Men vi skal fange en vampyr, skråstreg flagermus. Vi skal derind. Jeg filmer lige på det. Og derinde bagved. Derinde bagved, der blev Gustav i går indgrebet af en flagermus. Prøv lige vent. Hvad nu? Ja, det er fint. Ej, det er uprofessionelt. Det er uprofessionelt. Du har dine fingre ind over kameraet. Det er uprofessionelt. Nej, det har jeg ikke. Og det var da tæt på så. Men vi skal derhen. Vi har taget sådan noget Bacardi Breezer her. Fordi det har en flagermus. Fyld lige på det. Det er godt. Ligesom flagermusdrik. Ja, men det er en meget farlig mission. Helt livstruende. Jeg bliver lidt tør i halsen, når jeg snakker så meget. Jeg må lige have noget mere. Jeg skal da være i topform. Men her om lidt, der kommer der et indslag, hvor Gustav, han prøver at fange en flagermus. Ja, det gør han. Og vi skal lige, først så viser vi, hvad man skal bruge for at fange sin egen vampyr. Den bor lige derinde bagved. Du skal lige filme på det. Ja. Det er meget skræmmende. Og vi vil gerne advare mod 2 sekunder. Vi vil gerne advare mod, at det kan være skræmmende billeder. Så folk de skal passe på, at det ikke får meget ryg. Og skider i bukserne lige midt i sengen. Altså lige noget mere. Det er simpelthen så skræmmende. Jeg bliver nødt til at drikke det hele. Ja, han skal... Nu viser Gustav her i et lille klip, hvad man skal bruge for at fange sin egen vampyr. Ja, goddag, og det er Særlig med Fang Vampyr selv showet. Og så viser jeg, hvordan man fanger vampyrer. Man skal bruge 4 ting. 1. Et menstruesrør, og det skal være tomt. Ellers så spiser flagermusen med det. 2. En bøjle til at angribe med lige i svingen med. Og så 3. Nøgler med klokken. Det kan de sende med, fordi så kommer de frem. Og så 4, så skal man også lige spise nogle mennesker der. Det styrker. Og det er særlig det, man skal bruge. Man skal også lige huske at sætte kroppen på her. Det er særlig det. Så nu vil vi gå ind og fange en flagermus.
se, der er sand i allerede lige. Der ligger det af. Så hører vi ikke mere fra den. Jeg skal da gå langsomt. Det er der, den er flygtet. Lige så snart jeg kom, så flygter den. Men så er den bange for at mutte jæger. Slagmutte jæger. Ui. Man skal bare holde alle tingene nede, det larmer. Man kan se, at der er andre, der har været inde for at prøve at fange en flagermus. Ja. Det kan man se ved, at der hang en bøjle, som nu ligger på gulvet. Ja. Nej, det duer ikke. Vinduet, det går i stykker. Og jeg sagde ikke flagermus. Men mange der i dag. Så er det nemme. Ej, jeg tror faktisk. Og det er sådan en sådan, man fanger flagermus. Nu ved man så ikke det, det er utrolig uheldigt. Men det er sådan en sådan, man fanger flagermus. Ja, er vi i gang? Ja. Og velkommen tilbage til studiet. Vi skal lige have et lille reklameindslag. Og derefter så vender vi lige tilbage med en hurtig kommentar. Og fraklip. Flagermus-showet sponsoreres af Bacardi Freezer og Flagermus-strik. Fang din egen flagermus. Det var reklamepausen. Ja, som I kunne se i klippet, var det meget uheldigt, at flagermusen den simpelthen var flygtet. Den var helt bange for os. Vi håber, at I har nydt showet. Her er nogle små fraklip. Nej, prøv lige at komme ind. Vi skal have et klip, hvor jeg kommer, hvor man kan se, at jeg kommer ind. Så lurer det ikke, at du er bagud. Du er nødt til at gå ind. Så går jeg ind. Ui, hvor... Nej! Nej! Der er en flagermus herinde. Nej! Nej! Hvor? Jeg kom ud i sikkerhed. Det var godt nok tæt på. Der blev jeg godt nok bange. Nu skal man fange flagermus. Det er særlig vigtigt. Gustav, det er det forkerte rum. Ja, nu prøver jeg lige at fortsætte. Jeg har fået nye redskaber. Det er til at skræmme dem væk. Jeg bliver her. Ja, det er fint. Kom først gang. Ui! Det er da et studie med til hårdt Magnus. Du skal følge efter. Der er også en kælder. For satan da! Hvordan helvede kunne du komme hen så hurtigt? Og det er det samme. Ja, det er fint. Så jeg prøver vi igen. Nej, nu skal jeg tage den ikke, det var sjovt med Magnus. Han sagde lige imodski. Så gemmer jeg lige en freezer her. Ja, hvor kan han være det? Den hund. Se, hvor går jeg herinde? Det er satan ene. Så kan I tro, så gemmer jeg den her. Så gemmer jeg den her, så når han kommer, så kan han ikke finde den. Og I skal ikke sige noget. I skal ikke sige noget til ham. Og jeg skal
Der kommer han. Ja. Der var tryk på. Ja, kom så. Ja, jeg filmer ikke, jeg øver mig i at holde den stille. Okay. Så går vi i gang. Ja. Hej. Gustav, hvor er breezeren? Hvor er vores sponsorat henne? Hvor er vores sponsorat? Det er der flagmus, der er taget den. Er det flagmusen, der har taget det? Ja, det er det. flagmusen, der har taget det? Ja. Hej. Kan du komme med vores sponsorat? Kan du komme med vores sponsorat? Så bliver det her. Hvad? Kan du komme med vores sponsorat? Kan du så komme med det? Det er så barnligt. Det er så barnligt. Hvad leger du efter? Jeg leder det efter. Men den står lige der. Hvad ledte du efter? Jeg er lidt efter breezeren. Ja, den har stået der hele tiden. Men den var der ikke før. Jo, det var den. Du sagde nemme skør. Den er så nemt sprunget af. Øj, hvor sagde den. Det duer ikke at have sådan nogle personale. Så jeg ved ikke helt, om vi simpelthen dropper den her dokumentar. Hvor vi har sådan nogle professionelle medarbejdere. Så stopper vi en flade. Det duer bare ikke. Det duer bare ikke. Jeg tror, jeg trænger til en lur. Ja. Og så ned og sove. Ja. Ja. Jeg gider dig ikke.